Og her har vi så Mikkel og Sander på go-kart, som I kan se her. Der holder Sander, og der holder Mikkel. Okay, og I må gerne køre nu, drenge. Yo, check the beat out, then take your time and check me out. Jeg tror, jeg har fået 2-3 ben. Det er bare mig. Det er nemlig ikke sådan, hvordan det er. Simon, han kører ind. Der kommer Simon. Gør det lige sådan, du gør 10 gange i 1000 yes. Ja, vi kan også på noget til at stoppe.